Engang var der en kat, der hed Fedt. Den elskede sol. Men i dag begyndte det at regne. Og den stakkels kat blev nødt til at løbe sin vej. For ellers, der kunne den ikke være i fred for regnen. Men lige meget hvor den fløj hen, så fulgte regnskuden bare efter. Det var Fedt meget, meget ked af. Så han prøvede at finde læ hele tiden. Men lige meget hvor han gik hen, var der mere regn. Så en dag besluttede han sig for at drage afsted væk fra regnen, hen mod den dejlige sol og lyset. Han gik og gik i flere dage. Jo længere han gik, jo tættere følte regnen efter ham. Men til sidst endte han ved solen, og han levede godt i sit solrige dag.